Hej, velkommen. Jeg har været i Paris her i søndags, og så er jeg lige kommet hjem her i forgårs faktisk om onsdag. Og rigtig dejlig tur, kan man sige. Øh, jeg så malerier og skøn, og mine syge ting noget. Det forsvandt. Dejligt. Og hvad fuck sker der så? Så bliver jeg forkølet om tirsdagen. Det var så ikke så slemt. Men så om onsdagen, det var så stadig på køen. Og så kommer jeg ud og skal køre taxa. I 2 timer skal jeg køre taxa. Og jeg skal så sige, det tager kun 40 minutter at køre ud til vores lufthavn. Men det tog så 2 timer, fordi der var 10.000 biler. Og så kommer jeg så derud, og så skal vi flyve, og så da vi skal lande, så alt det der snot, jeg ved godt, det ikke er så lækkert at høre på, men al min forkølelse, kan man sige, det lyder nok lidt lækkert. Det ryger op i mine ører, så nu er der gået betændelse i mine ører i stedet for. Så nu kan jeg ikke høre en skid. Jeg snakker måske lidt højt, jeg kan godt høre det nu, jeg snakker lidt højt. Og nu kan jeg intet høre. Forkølelse og stok døv. Det går pissegodt. Så nu håber jeg, at det forsvinder hurtigst muligt, så jeg kan lave nogle gameplay til jer. Skål lortedag. Skål lorte uge, kan man sige. Jeg har været i Paris, og det har været super skønt. Og så sker det her igen. Nej, det er løgn. Så nu håber jeg virkelig på, at det forsvinder, så jeg kan komme i gang med at lave nogle gameplay til jer. Jeg har lige lavet en video nu til Minecraft, kan man sige, med en farm, med XP-farm. Det er det eneste, jeg har lige lavet nu. Det orkede næsten, at min hjerne den pulserer simpelthen som ind i helvede. Men jeg vil i hvert fald lige sige til jer, at jeg stadig er i live på nogle lundlund, og jeg skal nok komme tilbage og lave nogle gameplay til jer. Og jeg er ked af det. Sorry. Ses.